Book 2 år 23 at lære fremmedsprog at lære fremmedsprog Hvor har du lært spansk? Hvor har du lært spansk? Kan du også portugisisk? Kan du også portugisisk? Ja. Og jeg kan også lidt italiensk. Ja, og jeg kan også lidt italiensk. Jeg synes, du taler rigtig godt. Jeg synes, du taler rigtig godt. Sprogene ligner hinanden ret meget. Sprogene ligner hinanden ret meget. Jeg kan sagtens forstå dem. Jeg kan sagtens forstå dem. Men at tale og skrive er svært. Men at tale og skrive er svært. Jeg laver stadigvæk mange fejl. Jeg laver stadigvæk mange fejl. Vær sød altid at rette mig. Vær sød altid at rette mig. Din udtale er ret god. Din udtale er ret god. Du har lidt aksang. Du har lidt aksang. Man kan høre, hvor du kommer fra. Man kan høre, hvor du kommer fra. Hvad er dit modersmål? Hvad er dit modersmål? Går du på et sprogkursus? Går du på et sprogkursus? Hvilket lærebogssystem bruger du? Hvilket lærebogssystem bruger du? Jeg ved ikke lige hvad det hedder. Jeg ved ikke lige hvad det hedder. Jeg kan ikke huske titlen. Jeg kan ikke huske titlen. Det har jeg glemt. Det har jeg glemt.